Hej, velkommen til den her video. Vi skal lave noget hardcore, så lad os komme i gang. Man kan se, at jeg er bare lige nakket for, så vi mangler bare et for med, så er det fint. Jeg tænker, at vi skal lave noget, et slot måske. Så det kunne være meget sjovt. Og undskyld, at det lagger. Og undskyld min mic og grafikken, det er fordi jeg bruger Bandicam, så. Sådan der. Okay. Jeg hedder det her, det kommer op nu. Jeg skriver det lige. Og undskyld min mus. Og undskyld de der lyde, hvis der kommer noget lyd, og det er bare min lillebror og sådan noget. Den her kanal skal jeg have sammen med en, der hedder Oliver. Så. Magnus Heitmann hedder jeg. Vi skal lige ud igen. Sådan der. Så minimerer vi det. Spiller vi videre. Ja, igen. Undskyld det lagger. Men det er fordi jeg spiller på bærbar. Jeg tænker at når jeg kommer tilbage, så har jeg fundet et sted hvor vi bor, så det ikke I skal kigge på alt lækkeri. Okay. Hej og velkommen tilbage. Jeg gad ikke lige helt vildt meget at finde det uden jer, fordi at det kunne være meget sjovt, hvis I gad at kigge med. Synes jeg ødelagde videoen, hvis I ikke så selve stedet. Så tænker jeg, at vi laver huset af episode 2. Så. Det er vildt godt. Jeg ved godt, det er virkelig lækker. Og jeg ved godt, I overgår ikke at kigge på det særlig meget. Så. Jeg tænker, at jeg finder et hurtigt hus, og stopper jeg videoen. Selvom den kun har varet 3 minutter. Jeg tænker, den varer 5 minutter. 5 minutter. Jeg tror, det er fint. Og når jeg får en bedre computer, så tror jeg, at vi skal filme noget prison. Altså fængsels noget, hvis I ikke ved, hvad prison betyder. Sådan noget fængsels noget, hvor man skal overleve. Hvor man kan dø, hvis man gør noget ondt mod vagterne, eller man kommer op i en slåskamp og sådan noget. Men jeg tænker, den her, hvad hedder det, sæson, eller hvad man kan kalde det, at den bliver på 5 afsnit eller noget. Så hop der for helvede. Sådan der. Det er det jeg siger, jeg spiller på bærbar, så. Fuck det. Så bare lige og hurtigt finder hurtigt sted sådan. Altså jeg kan jo altid flytte. Jo, så. Kom nu.
fået lidt problemer, men det går vel nok. Jeg skal jo til LAN den 5. december. Godt være jeg optager der. Kommer lige noget lyd hurtigt. Undskyld, det er simpelthen så pinligt det her. Det er simpelthen så... Nej, det er bare fordi, at mit tv kører. Jeg skulle bare lige se, det var spændende. Sådan der. Jeg tror, jeg vil bo her, og så når anden episode, der tror jeg, at jeg har gjort det fint, så vi kan bygge huset. Så vi ses.